ikke. Og Kasper, du kan godt trykke noget mere. Ja, så er det. Hold nu spændt her. Kasper. Kasper. Godt. Overslag. Og jeg kommer ind. Kom nu, det er fandme ikke et alt om vel. Det der er jo fandme ikke en skid, mand. Nu holder I op med at pisse. Ikke noget med benene herude. Kom! Det var spændende. Ja, godt lige. Pind og spænd i hoften. Pind og spænd. Og det er spændende. Yes! Det er vigtigt, at man tør at gå op. Så faktisk at trække benene hele vejen over. Op på banen er det bedre at gøre det, end at gøre det. Kom her. Ja. Kom over. Ja, fuld. Sådan. Hold da lige. Ja. Og lige 2 ture, så kører vi op og ned og skubbe. Så vil vi bare lige skal arbejde med nogle af dem, der er rap og baglæg. Far, nu løber du til. Væk. Lunde Johnny, mand. Armen herinde og sådan. Yes, kom. Hvad var det for et underligt tilløb, det der? Du skal da give den gas. Emma, er du træt eller? Du skal også løbe lidt til, Karoline. Vi skal have lidt energi. Ja, ingen mere. Zacharias, Martin. Tidligere navn på engelsk, Zacharias. Godt. Vent, Christian. Du går lige ned igen. Så tager du lige en til, hvor det er sidst. Godt, Christian. Hold den så. Ja, Simon. Godt. 2. Ja, godt tak. Shit, Slip. Ja, udmærket. Er nogle udlukninger, hvor det er sådan, at det er lukket ud? Ja. Ja, det vil man. Ja. Bare husk. Tag den her madras. Ja, straks. Raber. Ja, udmærket, så Baglænder. og ud. Ja, men nu snakker du. Ja. Hvor doven der en Varane at være. Ja. Ja, udmærket fint. Ja, så fint. Strak. Sådan der, Louise. Godt, det der. Kom her ud af trampolinen. Mere behagelig at lade mig strække armene.
Du glemmer det. Kan du se det? Yes! Sådan der! Kom! Kom! Stå! Ja! Sådan! Ja. Oj! Christian. Og spændende. Ja, godt så. Lovende båndet. Ja, men... Wow! Kasper, du lander på hovedet. Yes, sir. Sådan, mand. Op. Du kan ikke spørge mig, hvis du ikke engang vil lave det. Kom op. Fuck, der var på regn ind med dobbeltskrue. Kom nu, 4.